Jeg har lavet en synopsis med temaet, hvordan løser vi den økonomiske krise? Og indledningen lyder på, i Danmark er der overvejende politisk opbakning til fri markedsøkonomi, så længe den på visse områder styres og reguleres af staten for at undgå økonomiske kriser og uacceptabel ulighed mellem mennesker. Og de fleste folketingspolitikere er enige om, at der er visse fordele ved markedsøkonomi i Danmark, men de er også uenige i graden af den statslige regulering og indblanding i økonomien. De fleste partier er for eksempel uenige om, hvordan man bedst kommer ud af finanskrisen, som vi jo har været ramt af siden 2008. Øhm, og så det, der bør overvejes, er ligesom, om vi bliver nødt til at ændre den økonomiske politik for at skabe vækst og komme endegyldigt ud af krisen. Den overordnede problemformulering, den lyder på, om fri markedsøkonomi kan hjælpe Danmark ud af den økonomiske krise. Og de tre problemstillinger lyder på at redegøre for de to vigtigste økonomiske skoler, og undersøge og sammenligne Venstre og Socialdemokratiets økonomiske politik, og diskutere de to partiers økonomiske strategi samt ulemper ved de frie markedskræfter som løsning på krisen. Så vi starter med at redegøre for de to økonomiske skoler. Og keynesianismen støtter overordnet det frie marked, men har samtidig en meget lille tro til markedsmekanismen, og man bør altså stimulere efterspørgslen. Så staten skal på den måde gå ind og regulere økonomien og styre økonomien, og på den måde er der ligesom brug for en aktiv økonomisk politik over for mulige konjunktursvingninger. Så på den måde så skal man ligesom dæmpe de her konjunktursvingninger ved forskellige økonomiske instrumenter. Konjunktursvingninger skyldes altså via keynesianismen indbygget fejl ved markedsmekanismen. Og det er ofte en socialdemokratisk værdiopfattelse, eller i hvert fald socialliberal. Og her er lønningerne og arbejdsløsheden vigtige, fordi at på nogle tidspunkter så vil økonomien være tæt på fuld beskæftigelse, og derved vil en stram pengepolitik og finanspolitik, den vil man være nødt til at indføre for at undgå overophedning, hvor man vil mangle arbejdskraft og kapitalapparat. Og økonomiske modeller i keynesianismen er primært baseret på efterspørgslen, som jeg også kommer lidt ind på jo. I monetarismen, monetarismen den ligger så lidt op af den klassiske økonom Adam Smiths tanker om den usynlige hånd, og dermed en stor tiltro til markedsmekanismen. Og den usynlige hånd, den beskriver jo ligesom det her med, at individet handler ud for sine egne interesser, og på den måde også markedets og samfundets interesser, og det medfører en slags usynlig hånd, som styrer forholdet mellem udbud og efterspørgsel. Og markedsmekanismen fungerer godt, mener man i monetarismen, og der er altså ikke brug for nogen aktiv økonomisk politik over for konjunktursvingninger. Det kan derimod forværre og forstærke svingningerne, og staten skal derfor lade det være og bare overlade det til markedskræfterne at genskabe ligevægten på lang sigt. Og en stor offentlig sektor ses negativt hos monetarismen, da den skaber lønpres og på den måde også øgede offentlige udgifter. Og en lav inflation er også vigtigt, da en stigende inflation medfører stigende offentlige udgifter, som så kan føre til højere lønkrav og større produktionsafgifter, og dermed også en dårligere konkurrenceevne, fordi den forværrer betalingsbalancen. Og monetarismen er ofte en borgerlig værdiopfattelse. Så vil jeg undersøge og sammenligne Venstre og Socialdemokratiets økonomiske politik. Og Venstre gik jo blandt andet til valg i sommer på nulvækst. Godt nok er det blevet til en gennemsnitlig vækst i det offentlige på omkring 0,3, fordi de var nødt til ligesom at mødekomme Dansk Folkeparti, som ville have 0,8 i gennemsnitlig offentlig forbrug om året. Og argumenterne i bilag 5 for fri markedsøkonomi læner sig meget op af den her liberalistiske grundopfattelse, som Venstre giver udtryk for inde på deres hjemmeside. De siger blandt andet, at den økonomiske politik bør bygges på lav inflation, lav rente, fast valutakurs og stabile offentlige finanser. De offentlige indgreb
i det frie marked skal begrænses mest muligt, og på den måde skal der ikke være nogen stigning i det offentlige forbrug. Det har de så alligevel været nødt til at indføre, men i teorien. Og hovedprioriteten den er ligesom på skattelettelser på arbejdsindkomst. Hos Socialdemokraterne der er målet en gennemsnitlig vækst i det offentlige på 0,6% om året, og overordnet egentlig bare et øget offentligt forbrug. De har haft nogle finanslove, som også havde til mål at øge det offentlige forbrug. Der står blandt andet inde under deres politik, at de højeste offentlige investeringer i 30 år har styrket den korte og mellemsigtede efterspørgsel på arbejdskraft, særligt i de brancher, der blev hårdt ramt af krisen, og det har bidraget væsentligt til den faldende arbejdsløshed og stigende beskæftigelse. Så de mener jo, at det er vejen frem. Og så har jeg inddraget en artikel af Mogens Lykketoft, som hedder Globalt ansvar kræver en ny økonomisk politik fra Politikken. Og den handler om, at USA har haft en mere ekspansiv finanspolitik og højere vækst og større nedgang i arbejdsløsheden end Europa efter finanskrisen. Og Mogens Lykketoft skriver således, at både i USA og Europa har det politiske flertal skåret i det offentlige forbrug og de offentlige investeringer for ligesom at nedbringe gælden, men virkningerne har været svage og endda direkte modsatrettet. Og så udtaler han, hvis Stauning, Hedtoft, H.C. Hansen, Kampmann, Krag, Anker og Nyrup havde lyttet til de neoliberalistiske modelsnedgårde, havde Danmark i dag haft ulighed og social utryghed som USA, men næppe en bedre konkurrenceevne. Så delkonklusionen er jo ligesom, at Lykketoft og Socialdemokraterne hælder til en mere keynesianistisk retning med en aktiv eller i hvert fald ekspansiv finanspolitik som løsning, hvorimod Venstres ønske om nulvækst, lav inflation og stabile offentlige finanser bærer præg af monetaristiske træk. Så skal jeg diskutere de to partiers økonomiske strategi samt ulemper ved de frie markedskræfter som løsning på krisen. Og først fremmest så har jeg bilag 1, som er Arbejdelsen Erhvervsråd, nulvækst koster dyrt. Og der siger de ligesom, at nulvækst har store konsekvenser, og at det er besparelse, der vil koste offentlige ansatte. Og så problemerer de også, at besparelsen fra nulvækst skal anvendes på skattelettelser. Og artiklen bærer selvfølgelig tydeligt præg af, at AE er socialdemokratisk. Og man kan så for ligesom at perspektivere til markedsmekanismen, så kan man økonomisk set sige, at Venstres nulvækst betragtes som et monetaristisk træk, som jeg nævnte lidt tidligere. Så på den ene side kan man sige, at AA har ret, og på den anden side kan man også diskutere, at skattenedsættelser vil resultere i en reel lønfremgang og gøre vores økonomi konkurrencedygtigt, og på den måde skabe flere arbejdspladser, hvilket jo er en slags multiplikatoreffekt. Og det kan ligesom forhindre, at vi ender i en ny lavkonjunktur. Så er der bilag 2, Europa. Drømmen om frihandel med USA vil blive et mareridt, og årsagen overrasker os alle. Og det handler om, at Danmark er blevet meget mere positiv over for TTIP-aftalen, ved at der har været udsigt til multilateral økonomisk vækst. Men Tyskland er derimod blevet negativ, fordi man frygter, at det vil øge virksomhedernes magt. Og i Danmark gik kritikken meget på, førhen at standarderne var for forskellige i EU og USA, og der var det her klassiske eksempel med de omdiskuterede klorbehandlede kyllinger, som Europa nægtede at tillade. Men nu har man altså set sig sulten på frihandel med USA på trods af det her. Så er der bilag 3 med Alexander Grandt Pedersen, som er forbundsformand i DSU, og han argumenterer sig for, at vi har set, hvor galt der kunne gå, når markedet får frie tøjler. Så i fremtiden, der skal vi styre de uregulerede markedskræfter. Og det er naturligvis en meget mere keynesianistisk opfattelse, og han kritiserer altså monetarismen og det her med, at markedet sættes før mennesket. Så er der bilag 4, som er fra Danmarks Statistik, og der står noget om, at BNP'et steg, og husholdningernes forbrug steg, eksporten, faste bruttoinvesteringer, og det bidrog alt sammen til væksten. USA's fremgang var dog stadig større, men man kan se, at det er eksport og forbrug, der har skabt vækst, mens det offentlige forbrug har stået mere stille. Så på den måde kunne man sige, at det kan betyde, at markedsmekanismen har virket, og at det altså
er vejen frem. Så har jeg inddraget Paul Krugman i artiklen Sådan overvinder vi finanskrisen fra Information, hvor at han snakker om, at det egentlig er simpelt nok. Vi skal droppe spare- og nedskæringspolitikkerne og kickstarte økonomien med ambitiøse offentlige udgifter og nedbringe underskuddet. Og Krugman er som bekendt tilhænger af keynesianismen, og han opfordrer altså til at sætte gang i forbruget og ja, spendere en hel masse. Så vil jeg gå videre til ulemper ved fri markedsøkonomi som strategi. Først og fremmest så er markedsøkonomien konjunkturfølsom, og der er ofte store udsving, og i og med at det private forbrug foregår på det frie marked, hvor konkurrencen er stor for udbyderne, fordi det hele tiden gælder om at lave det bedste produkt, så er det ligesom en smule usikkert. Og arbejdsløsheden opstår også ved lavkonjunktur, og desuden så ved lavkonjunktur er der også rigtig mange produktionsmidler, som ikke udnyttes ordentligt. Altså der bliver en masse spild, ressourcespild. Der tages heller ikke direkte hensyn til miljø, arbejdsmiljø, og det er også sværere for myndighederne at kontrollere, om virksomhedernes miljøkrav og andre lovkrav overholdes. Så er der også den hårde konkurrence mellem virksomhederne, som jeg nævnte tidligere, som jo altså spilder ressourcer og øget arbejdsløshed. Fordi at virksomheder udkonkurreres. Og en rendyrket markedsøkonomi vil også være utopisk, fordi det vil føre til rigtig fatale konsekvenser. For eksempel, hvis man overlod uddannelse til markedsøkonomien, ville det resultere i, at en stor befolkningsgruppe ikke ville kunne få en uddannelse, hvilket jo vil bidrage rigtig negativt til væksten. Så kan der dannes monopoler ved gennemførelse af frihandel. Og til slut så er ulighed også en stor faktor. I sig selv så kan ulighed jo sagtens skabe vækst, hvis det ikke er i udpræget grad, men overordnet så bidrager den frie markedsøkonomi jo negativt til ulighed, fordi ja, uligheden er negativ for væksten i det lange løb. Så til slut så kan jeg konkludere, at højkonjunkturerne kommer altså ikke af sig selv, så derfor så bliver staten ligesom nødt til at gå aktivt ind. Og løsningen er ikke sandsynligvis ikke skattelettelser, men i stedet offentlige investeringer, hvilket sætter gang i produktion og beskæftigelse, og ligesom kan få det økonomiske kredsløb i gang igen. Men om vores økonomiske model skal modificeres til en mere markedsøkonomisk model, det er lidt svært at vurdere. Fordi den frie markedsøkonomi bidrager konkurrencedygtigt til erhvervslivet også. Og en frihandelsaftale som TTIP kan muligvis forværre de fremtidige kriser, da markederne vil blive tættere. Globalt vil frihandel også kunne hjælpe med at udvikle den tredje verden. Så der er altså mange flere gevinster ved aftalen, hvorfor Danmark også er bidt af den.